21-årige Line fra Middelfart er taget i zoologisk have med børnene Martin Elias og Maria. Den unge mor har det sidste stykke tid haft travlt både med uddannelse og sit politiske liv. Så derfor er det vigtigt for hende også at tage sig tid til at hygge med børnene. Den der med håret på, den vil jeg altså gerne ryge på. Og den vil jeg gerne være. Jeg har taget mine børn med i zoologisk have, fordi at jeg synes, vi skulle have en rigtig, rigtig dejlig dag sammen. I knap et år har Line læst til socialrådgiver. Men nu har hun valgt at droppe ud af studiet. Jeg har valgt at droppe socialrådgiveruddannelsen. Og det har jeg af de baggrunden, at jeg synes, at det danske system er simpelthen ikke godt nok til de mennesker, som har brug for hjælp. Og derfor har jeg heller ikke lyst til at arbejde under det. Og jeg kæmper også meget for det danske system, at det skal blive bedre i forhold til, at jeg er politisk aktiv. Line har i lidt over et år været politisk aktiv, og hun er medlem af Socialdemokratiet. Er de søde, ven? Det er lidt træls i forhold til det system, vi har, som jeg nok ikke kunne tænke mig at arbejde under. Jeg vil gerne hjælpe mennesker på en anden måde, tror jeg, hvor der ikke er regler, og hvor man ikke skal proppe andre mennesker i små kasser. Jeg synes ikke, at jeg er en fiasko, fordi jeg ikke vil proppe folk i små kasser. I det her samfund, som vi har, det system, som vi har, der er der en masse små kasser. Og passer man ikke ned i de små kasser, så er man bare ikke normal i det samfund her. Og det er noget fis, for lige så snart man er lidt anderledes, eller gør noget anderledes, så bliver danskerne sgu nervøse. Skal jeg prøve? Ja. Så tror jeg, hvis lillebror han er en lille smule utilfreds. Hvad? I Odense Zoo har den unge mor Line og hendes to børn indtaget legepladsen. Selvom Line netop har valgt at droppe ud af uddannelsen som socialrådgiver, er hun allerede startet på et nyt studie. Skal vi gynge, Maria? Der er startet på en kostvejlederuddannelse, som jeg har været i gang med i snart 2 måneder, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Jeg har betalt 10.000 for den her kostvejlederuddannelse. Og det foregår også over fjernstudie, og det kan jeg jo selvfølgelig blive nødt til, så længe at Martin ikke går i dagpleje. Jeg skal være kostvejleder, fordi jeg ved, at jeg er rigtig, rigtig god til at hjælpe andre mennesker. Er du klar? Men som om én uddannelse ikke var nok, så går Line allerede med planer om endnu en. Og det gør hun af den særlige grund, at det kan gavne hendes politiske karriere. Jeg har overvejet pædagoguddannelsen, fordi der når jeg ud og snakker med de her mennesker, og jeg ser de ting, hvad der foregår på den måde, hvor de bliver proppet i de kasser. Og på den måde kan jeg måske også gå ind og gøre en forskel og ændre de ting politisk. Det kræver selvfølgelig også, at jeg bliver færdig med den her uddannelse og muligvis flere uddannelser. Det kræver også meget, at man kan bevise, at man kan nogle ting, før folk også får tillid til en i forhold til, hvis man også skal være politiker. Jeg kan vente. En anden gang. Det, der kendetegner mig som person, det er, at jeg er meget stædig, og jeg har en meget stor og stærk vilje. Jeg vil gerne have tingene på min måde. Er der noget, jeg vil i mit liv, så kæmper jeg og gør alt, hvad der står i min magt for, at det skal ske. Er du ved at være klar, smukke? Hvad så, ven? Der er baby der. Er der en baby der? Der er den der ved siden af mor. Det er der. Kan vi gå ud igen? Der stikker det til hende. Jeg synes, du lugter lidt hende, ven. Jeg kan næsten ikke trække vejret. Ej, så må vi nok hellere komme ud af. Der er fuld gang på tilværelsen for den unge mor Line. Hun er travlt med livet som alenemor. Hun har netop droppet én uddannelse, men har allerede gang i 2 andre. Og på trods af alt det, har Line også fundet overskud til at begynde jagten på den helt store kærlighed igen. Det går rigtig, rigtig godt med min dating, og jeg har faktisk mødt nogle piger, og der er
en pige, en meget speciel pige, som ja, jeg skal se igen, som jeg har set et par gange. Jamen, jeg synes, hun har nogle rigtig flotte øjne, og jeg synes, hun har et rigtig kønt ansigt. Og så synes jeg, hun har nogle rigtig lækre former. Og så er der faktisk også en anden pige, som jeg ser fast. Hende den anden, som jeg dater, det er 100% bare en elskerinde, jeg har. Som jeg er meget glad for. Hun er meget kvindelig og virkelig bare sådan en rigtig lækker lille dulle. Altså, oh my god, det er lækse. Skal vi ind og kigge på legetøj? Jo, det skal vi, min ven. Jeg synes ikke, der er noget forkert i at date flere damer, så længe at jeg ikke har noget seriøst forhold til en af dem. Og skulle der udvikle sig noget seriøst på et tidspunkt med en pige, så vil jeg jo selvfølgelig heller ikke date flere eller gå i seng med andre damer, medmindre hun var med i det selvfølgelig.